Velkommen til video nummer 19 i den her forelæsningsrække om kemi på C-niveau. Det her det er den tredje video om syre- og basekemi, og i dag kigger vi på neutralisering og titrering. Så det vil sige, at vi kigger på neutraliseringsreaktioner, vi kigger på indikatorer, ekvivalenspunkter, og endelig, hvordan man udregner koncentrationer ved hjælp af titreringer. Så syre- og basers reaktion med vand er noget, vi har kigget på et par gange. Et eksempel her kunne være salpetersyre, der reagerer med vand. Så får man dannet oxonioner, fordi det er en syre, der reagerer med vand. Modsat kunne man have en base, der reagerer med vand, ammoniak, og så vil man få dannet nogle hydroxidioner. Det har vi kigget på hver for sig, og man kunne forestille sig, at man kunne have de her to reaktioner i hver deres glas, hvor det var opløst i vand, og der kunne de fint stå der. Men det kunne jo også være meget spændende at se, hvad ville der nu ske, hvis man tog og blandede de her stoffer, de her to glas med opløst syre og opløst base. Og det kunne vi jo gøre ved at skrive alle de reaktanter, der står på venstre side, op på en venstre side reaktionsbryg, og så tage alle produkterne og skrive op på højre side. Så en fælles reaktion for det her, det kunne være, at vi sagde, okay, salpetersyre og vand, og så ammoniak og vand. Det blev så til nitrat og oxonium og ammonium og hydroxid. Det er ganske fint, men når man har en reaktion, hvor man både får dannet oxonium og hydroxid, så er man ikke færdig. Så vil der nemlig straks ske det, at oxonium vil lave en syre-base-reaktion med hydroxid, hvor den fungerer som syre. Hydroxid fungerer som base, så vi tager altså og flytter hydrogen herfra hertil. Og på den måde kan man se, at vi ikke er færdige med reaktionen, men at vi altså får dannet et vandmolekyl her og et vandmolekyl her, så det vil sige i alt to vandmolekyler. Det vil sige samlet set, er reaktionen jo her, at man tager salpetersyre og ammoniak, yes, og så får man dannet nitrat, og man får dannet ammonium, men de to vandmolekyler, man bruger her i starten, der får man jo dannet her igen. Så det vil sige, samlet set, der bliver der hverken brugt eller produceret noget vand, men hvad der mere spændende er, sådan set, det her er en syre-base reaktion, vi snakker om, det er, at vi får hverken dannet oxonium eller hydroxid. Så det betyder, at blandingen af de her to, der kommer vi altså tættere og tættere på noget, hvor der er status quo i, hvor mange oxonium og hydroxider der er, så vi kommer tættere og tættere på noget, der er neutralt. Og derfor kalder man det her en neutraliseringsreaktion. Det er altså en reaktion, hvor en syre reagerer med en base, og så kan man sige, at det oxonium og hydroxid normalt vil lave, det reagerer så med hinanden og laver vand, så man får intet dannet. Rent syre-basemæssigt, man får selvfølgelig dannet nogle ioner her, men ikke noget oxonium og ikke noget hydroxid. Hvis man nu så i stedet for bare at plumpe sådan to glas, et med syre med base sammen, så tog det ene, det kunne være at tage basen og have en kop af det, og tilsætte syren lidt ad gangen. Så man neutraliserede den lidt undervejs, og samtidig kunne måle pH, så ville man kunne tegne sådan en kurve her, hvor man kan se, at vi har pH-værdien op ad y-aksen, og hvor meget syre vi tilsætter, hvor mange milliliter syre vi tilsætter her ud af x-aksen. Når vi ser, så tilsætter vi syre, og pH-værdien falder selvfølgelig lidt, den nærmer sig noget neutralt, fordi vi jo neutraliserer i det her område. Den her type af tegning, det kalder man en titreringskurve, den her type af blandestoffer på, kalder man en titrering. Og det, der er spændende, det er, at herinde i midten af grafen, der sker der noget sjovt. Det er nemlig ekvivalenspunktet. Og man kan sige, i starten af reaktionen her, der har vi jo bare en neutralisering. Det er den, vi har kigget på før. Det kunne være saltsyre eller salpetersyre, der reagerer med ammoniak, der er nitrat og ammonium, fint nok, så har vi noget, der bliver mere og mere neutralt. Men på et eller andet tidspunkt, der når vi også til et punkt, hvor der ikke er mere base. Der simpelthen ikke er mere ammoniak, vi kan neutralisere. Så når vi altså til det punkt, der hedder ekvivalenspunktet, fordi det betyder, at så har vi tilsat en præcis lige så stor mængde syre, som der oprindeligt var af vores base i den her blanding. Og når jeg mener lige stor, så er det altså en ekvivalent mængde på den måde, at det er rent stofmængdemæssigt, jeg tænker. For vi kan jo se, at de her to stoffer, syren og basen, de reagerer i et forhold, der hedder 1:1. Så hvis på et eller andet tidspunkt, at vi har brugt alt det base, der overhovedet er, så er det fordi, vi har brugt en fuldstændig tilsvarende mængde af syre lige i ekvivalenspunktet her. Tilsætter man mere syre,
til den her, så vil man selvfølgelig bare få en syrereaktion med vand, fordi nu er der jo ikke mere base tilbage, så vil syren jo bare reagere med vandet, og så får man selvfølgelig noget, der bliver super surt lynhurtigt. Men i det her ekvivalenspunkt, der er der noget spændende rent regneteknisk, fordi nu har vi altså fået neutraliseret al den base, vi fx kunne have, ud fra det her forhold, der altså hed, at syren og basen reagerede en til en. Og det betyder som sagt, at der i princippet vil være forbrugt en lige så stor stofmængde af vores base, som vi har tilsat af syren. Så det vil sige, at den stofmængde af base, vi havde til at starte med nede i vores blanding, der har vi nu tilsat en lige så stor stofmængde af syre, fordi nu har vi fået forbrugt det hele. Så det her, det gælder i ækvivalenspunktet, og det gælder kun i ækvivalenspunktet, fordi hvis det er lige før ækvivalenspunktet, så har vi jo ikke tilsat helt lige så meget syre, som der er base, og hvis det er lige efter, så har vi jo tilsat for meget syre. Så lige i ækvivalenspunktet, der gælder det her. Og det er sådan også interessant nok, fordi den her stofmængde lighed kan være spændende, fordi den kan vi jo relatere til koncentrationen og volumen ud for den her formel. Så hvis det nu er sådan, at den base, vi her har titreret på, hvis ikke vi kender den koncentration, så kan vi faktisk udregne den ved at lave en titrering og bestemme, hvornår ligger det her ekvivalenspunkt, hvornår når vi til, at der er lige meget base til at starte med, som vi har brugt af syren til at titrere med. Og hvis vi indsætter, man kan sige, bruger den her formel på den her formel heroppe, så kan vi se, at så får vi altså bare på venstre side, kan der stå, at n base start, det er så bare koncentrationen af basen gange volumen af basen, og på højre side, der er det stofmængden af base, altså bare koncentrationen af syren og koncentrationen, eller ikke koncentrationen, men volumen af syren. Det vil sige, skriver man den her formel op ved at sætte de her to formler sammen, så får man altså den her formel. Koncentrationen af basen gange volumen af basen er lige med koncentrationen af syren gange volumen af syren. Og hvis det så er sådan, at vi gerne vil finde koncentrationen af basen, så kan vi bare tage hele den her formel og dividere med volumen af basen. Der får man den her formel. Og hvis ikke man kender basen, som vi havde hernede til at starte med, så kender man typisk de tre andre, fordi koncentrationen af den syre, man bruger til at titrere med, det vil typisk stå på flasken, man bruger, hvor stærk den her er. Hvis ikke man det står på den, så kan man bare finde en anden syre, man har på en eller anden flaske. Så den kan man altid finde, fordi man altid kan tage en syre, man kender koncentrationen af. Eller volumen af basen, det er jo bare, hvor meget man har taget til at starte med. Så hvis man har glemt at måle det, så kan man bare måle på ny og sige, så tager vi 20 ml base til at starte med, eller 10, eller 15, eller et eller andet, vi kender. Og igen, volumen af syren, det er så volumen af syren, som vi har tilsat præcis den ekvivalenspunkt. Den kan man bare aflæse her på grafen, eller man kan sige, der hvor man når til ekvivalenspunkt, der stopper man så med at titrere og sige stop. Så aflæser vi hvor mange milliliter har vi tilsat af vores syre. Og på den måde har man altså alle de her tre. Det kunne selvfølgelig også godt være, at man havde en syre, man ikke kendte koncentrationen på. Så vil man selvfølgelig gøre det omvendt. Så vil man sige at starte med noget surt. Så vil man få en titreringskur, der så omvendt ud, end der sådan gik sådan her. Fordi så tilsætter man base i stedet for at tilsætte syre, og så finder man koncentrationen af syren i stedet for basen, men konceptet er sådan set det samme, det er bare lidt den omvendte måde at gøre det på. Rent praktisk, når man laver en titrering, så gør man det, at man tager det stof, man har en ukendt koncentration på, ned i en kolbe, som man har her. Det stof, man har hernede, som man ikke kender koncentration på, kalder man nogle gange for titranten. Og titranten, den titrerer man så med titratoren, som altså er det stof, man godt kender koncentrationen på. Og det gør man altså med det her eller instrument, som hedder en burette. Så der kan man skrue på den her, og så drypper den her stille og roligt. Det kunne være noget syre ned i base, som vi lige har kigget på. Men hvornår ved man så, at man er nået til ekvivalenspunktet? Og det her indikator, det bliver smart. Man kan sige, at inden kan man selvfølgelig bruge et pH-meter, som vi snakkede om i den sidste video, og bare måler pH hele tiden, og så kan man tegne en titreringskurve, og så kan man aflæse ekvivalenspunktet. Det er fint, det kan man sagtens gøre. Men man kan også godt bruge det faktum, at nogle stoffer har farve, og har forskellige farver ved forskellige pH. Et sådan stof, der er det kalder man for en indikator, fordi det kan bruges til at indikere, har vi her et stof, hvor pH er over dit eller under dat. For eksempel så vil et stof, der hedder metylrød, være et eksempel på det.
Det er rødt, når pH-værdien i opløsningen deri er under 4,4, og det er gul, når pH-værdien er over 6,2. Og metylrødt, det er bare sådan et fint molekyl her. I kan se, at det er den gule version, det er den røde version, og den største rigtige forskel, der er, det er her, der sidder der en hydron. Det gør der ikke her, så er der nogle bindinger, der ændrer sig. Men typisk er det sådan, at det er sådan, en indikator fungerer. Det er, at de vil selvfølgelig, når man har forskellige pH-værdier, så vil de typisk smide eller optage nogle hydroner, alt efter hvad de er. Så der har man forskellige farver. Og hvis man altså bruger det her på et stof, eller på en titrering, man så kender, så kan vi se, at metylrød vil nok være et rigtig fint stof at bruge til den titrering, vi lige har kigget på, fordi ekvivalenspunktet ligger sådan set i det her interval, hvor at man kan sige, at stoffet ikke er hverken gul eller rødt, det er nok sådan lidt orange, eller hvad det nu skal blive en blanding af de her to. Men man kan se, når man når herind til ekvivalenspunktet, så tilsætter man, når man skal hertil, tilsætter man en dråbe mere, blop, så kommer man her, bum, så kommer man, så falder pH'en hurtigt. Og det her, man kan sige, det her skift, hvor man lige får en dråbe af et eller andet, og så rører man meget, meget langt ned i pH, betyder også, at der kommer et farveskift på sådan en enkelt eller to dråber. Så det vil sige, at når man får farveskiftet, så kan man så tjekke, okay, hvis vi hopper fra den ene til den anden, så må vi være gået igennem ekvivalenspunktet. Og så kan vi stoppe titrering og sige, fint nok, så kan vi gå ned og aflæse, hvad volumen har vi så tilsat af den syre, vi har, og så ved vi, at så er, så er det der, vi er i ekvivalenspunktet. Så når man skal vælge en indikator til en titrering, så skal man altså vælge en, der har sådan en omslagsfarve, der ligger inden, eller det interval her, omslagspunktet, det ligger inden for der, hvor ekvivalenspunktet er for den titrering. Og jeg har her et link nede i beskrivelsen med et link til en masse indikatorer, hvor man kan se, hvilke omslagsområder de har og hvilke farver de har. Så det var alt, der var om syre og baser. Den næste video, den vil omhandle redoxkemi og redoxreaktioner. Den kan man se her. Man kan også gå ind på gymnasiekemi.com, og så vil der ligge nogle opgaver til hver video her, og nogle små quizzes og nogle simulationer engang imellem.